Ja, så er tiden kommet. Vi har lavet en lille bet her, med min kære færing. Det går altid en enkelhed ud på. Den, der brækker sig først, hvis man brækker sig selvfølgelig, han skal æde verdens stærkeste chili. Og for at vi kan holde styr på, hvem der brækker sig først, så har jeg drukket rød sodaen. Jeg har drukket grøn sodaen. Så det er planen, at så ser vi, hvad der sker, ligesom go with the flow. Nå, vi vil lige have lidt mere, og så går vi i krig. Er du klar? Ej. Jeg kan gå. Ej, det tæller først, når jeg har spist surstrømning. Ja, ja. Det er ham, der brækker sig efter surstrømning. Ja. Fuck, det dufter. Det dufter surstrømning. Puh, jeg er nu fast nok. For sat, man. Sat, det er jo nok hæftigt, man. Åh, oh, så er jeg fandme snart ved at smadre. Du er nødt til at rykke lidt. Hvem så køb? Jeg skal fandme ikke få camping længere. Ej, ej. Undskyld mor, få din kamp i morgen. Så køb vi. Vi er klar, vi ser slut, vi er begge to den tillid. Tak for det.